Hej og rigtig hjertelig velkommen til den her masterclass om, hvordan du kan gå fra at føle dig som lønslave i dit arbejde, til selv at designe det arbejdsliv, som passer perfekt til dig. Jeg er virkelig glad for, at du vil bruge din tid sammen med mig, og jeg har gjort mig umage for at samle de allerbedste tips til, hvordan du kan komme til at arbejde mindre, uden at gå ned i løn, og faktisk tværtimod ende med at få mere ros, anerkendelse og tid i dit liv. Jeg har forberedt nogle forskellige ting til dig. Først så skal vi se på 3 megatrends på arbejdsmarkedet, som rører sig og som du skal kende. Og jeg har også min bud på, hvad du skal gøre for at blive klar til at møde dem. Derefter så vil jeg vise dig en model, der viser de 5 steps, som jeg mener er fuldstændig nødvendige at følge, hvis du vil klare dig på fremtidens arbejdsmarked, og hvis du vil gå fra at være lønslave til at være livsdesigner. Til sidst vil jeg fortælle dig om, hvordan jeg arbejder med det her i praksis på det forløb, som hedder Fra God til Genial. Og i den her del, der får du dybest set min opskrift på, hvordan du kan arbejde med det her i praksis, med eller uden min hjælp. Men lad os lige tjekke, om du er det rigtige sted. For den her masterclass er til dig, der kan mærke, at den måde, du arbejder på i dag, den holder ikke i længden. Det er til dig, der ved, at der skal ske et eller andet i forhold til din arbejdssituation, uden nødvendigvis at vide, hvad det er, der skal ske. Det er til dig, der genkender følelsen af ikke at være brugt helt rigtigt i dit arbejde i dag, eller måske har følelsen af, at dit arbejde sådan helt grundlæggende ikke giver mening mere. En hurtig måde at tjekke det her på, er at stille dig selv et hurtigt spørgsmål og sige, den måde du arbejder på i dag, har du lyst til at fortsætte sådan de næste 5-10 år? Svaret er nej, eller måske, så hæng på, så har jeg noget godt til dig. Helt kort, så vil jeg lige sige, hvem jeg er til jer, der måske ikke har fulgt mig så længe, eller ikke har mødt mig før. Jeg hedder Simone Hyldal, og jeg er karrierementor. Og det betyder i praksis, at jeg bruger min hverdag på at hjælpe dygtige og erfarne mennesker med at forstå, hvor dygtige og erfarne de rent faktisk er. Min baggrund for at gøre det er oprindeligt en kan-mærke strategi og ledelse. Og så har jeg været 13 år inden for HR i store danske virksomheder, hvor jeg blandt andet har undervist i kommunikation og ledelse. Jeg har coachet mange ledere, og jeg har ikke mindst været med til hundredvis af ansættelsesprocesser, hvor jeg har siddet og lavet personprofiler og været med til at matche et job og et menneske. Så det der med at gøre det er sådan pænt rutineret. Så hører det også med til min historie, at jeg har været igennem hele møllen selv, fra at være fuldstændig udbrændt, sygemeldt i over et år, til i dag at have designet et arbejdsliv, der passer perfekt til det, jeg kan og vil. Så når jeg sidder her i dag med nogle pointer til dig, så trækker jeg altså både på en solid faglighed inden for det her felt, men også på mine personlige erfaringer om, i forhold til hele det her tema med at designe et liv, hvor man ikke bare knokler røven ud af bukserne, for altså nu at sige det lige ud. Men inden vi går videre, så skifter jeg lige over til nogle slides, så du også har noget tekst og hvile dine øjne på, mens jeg snakker videre. Det gør jeg lige om et øjeblik. Sådan der. Allerførst skal du lige møde 3 helt almindelige mennesker, som har fået vilde resultater ud af at bruge de her teknikker, som vi skal tale om nu. Måske har du tænkt, at det var lige frisk nok at påstå, at du kan designe dit eget arbejdsliv, og at du kan arbejde mindre uden at gå ned i løn. Og det forstår jeg faktisk godt, hvis du har tænkt det. Og det er virkelig også noget at lyste at give jer. Men lige præcis derfor, så vil jeg gerne have, at vi lige starter med at se på nogen, der rent faktisk har gjort noget vildt på baggrund af det her. Her kan I se Tanja. Hun er jurist. Og da vi mødte hinanden første gang, der sad hun faktisk i et rigtig godt job. Hun fik god, stabil løn og arbejdede i et spændende og også en meget vigtigt område. Hun var ansat i en styrelse under et ministerium. Men hun kedede sig. Og hun kunne ligesom ikke komme igennem til sin chef med den her dialog om, hvad hun så skulle i stedet for det hun sad med og kedede sig med. Men
hun er altså et eksempel på, at hvordan man kan lave et skift, hvor hun ikke bare har fået nye, sjove opgaver, og med hendes egne ord, hun siger selv, jeg føler virkelig, at jeg får mine kompetencer sat i spil her, og bliver brugt rigtigt nu. Hun har også lige fået en markant lønstigning på 10.000 kroner om måneden brutto, og det er altså i forbindelse med, at hun skiftede job. Så har vi Lotte i midten her. Hun er antropolog, og efter 2 år som ledig på dagpenge, der var hun nået til, hvor hun bare næsten havde droppet håbet om nogensinde at få et job inden for sit fag igen. Hun faktisk begyndt at søge job som hjælper på et plejecenter, fordi hun bare ikke følte, at hun kunne få hul igennem til det, hun drømte om, som selvfølgelig var et godt og spændende job inden for sin faglighed, som var antropologi eller under forskning inden for pædagogik. Men ved hjælp af den her tænkning og de her teknikker, som jeg skal vise dig nu her, så landede hun et mega godt, fast og velbetalt job, og fik altså knækket sådan en nedadgående spiral med mindre og mindre tro på sig selv og sin egen faglighed, til at få en stilling som specialpædagogisk udviklingskonsulent, hvor hun lige præcis skal bruge al den erfaring, hun har med sig. Og så har vi Christina, hun er UX-designer, og hun har virkelig også en vild historie. Hun rejste sig fra en stresssygemelding og sprang ud som selvstændig og fik en stor kunde, som efterspurgte lige præcis det, som vi havde fundet ud af, at hun var ekspert i. Og det gjorde, at hun faktisk kunne sende sin allerførste faktura på lidt over 100.000 kroner for bare en måneds arbejde med 25 timer om ugen. Og det sidste her, det siger jeg lige igen, ikke? Altså, det var 100.000 kroner for en måneds arbejde med 25 timer om ugen. Så det var altså ikke bare et spørgsmål om at knokle løs, score en fed kunde, og så arbejde sig op til den her store hyre. Det var fordi, at det ramte præcis det, hun var smadret dygtig til, og så kunne hun gøre det på få timer om ugen, som var det, der var hendes mål. Og når jeg viser jer de her seje damer, så er det jo netop fordi, jeg vil gerne have, at I har et baghovedet, at det ikke er bare sniksnak, det vi kommer til at tale om. Det er noget, der virkelig kan rykke noget. Og det, som Tanja, Lotte og Christina, dem jeg lige har vist dig, det de har forstået, det er, at spillereglerne bare har ændret sig på arbejdsmarkedet. Der skal nogle andre teknikker til for at få succes, end der skulle tidligere. Så det første, du skal forstå fra den her masterclass, det er, at selve gamet på arbejdsmarkedet har ændret sig markant. Og hvis ikke du hvis du sådan ligesom synes, du kan få hul igennem til det der gode liv med både at have et spændende arbejde og i øvrigt også overskud til noget andet, så kan det være fordi, at du ikke har opdaget, hvad det er, der har forandret sig. Og det er jo selvfølgelig noget af det, jeg vil fortælle dig om her. Fordi hvordan har gamet så forandret sig? Ja, det kommer blandt andet til udtryk i de 3 megatrends, som jeg vil vise dig her. Og bare lige for at understrege, at det er altså ikke kun noget, jeg selv går og finder på, så kan jeg fortælle dig, at jeg har haft en snak med blandt andre fremtidsforskere i en skare, som bekræfter de her ting. Men lad os hoppe ud i det. Den første megatrend er den her. Fra fastansat til fritansat. Det betyder egentlig bare, at en stigende andel af arbejdsstyrken vil gå fra at have de her lange, traditionelle ansættelser, til at flere og flere af os vil have kortere ansættelser, projektansættelser, freelance samarbejder, eller på anden måde være mere eller mindre løst eller frit tilknyttet arbejdspladser. Og hvis du sidder og tænker, jeg er sygeplejerske, eller det kommer aldrig til at ske inden for min branche, så kan jeg bare sige, jo, det gør det, bare vent at ske. Der kommer også til at ske en opblødning af vores klassiske ansættelser inden for de allermest traditionelle brancher. Den anden megatrend er den, der hedder fra pension til pauser. Altså det, at vi ikke længere fortsætter i et jævnt flow af på hinanden følgende ansættelser frem til pension. Men at vi i langt højere grad kommer til at zappe ind og ud af arbejdsmarkedet. Holder pauser, når den livsfase, vi er i, kræver det, eller at vi bare har lyst til det, og så vender tilbage igen. Det kunne være, når vi får børn. Det kunne være, hvis vi fik lyst til at gå ud og opleve
verden og rejse, men det kunne også bare være, at vi er blevet trætte af ræset og trænger til en pause, og dermed får lyst til at stå af. Så altså, hvor den første trend handlede mere om selve tilknytningen til arbejdsmarkedet, så handler det her mere om strengen, om den er brudt, eller om den er ubrudt. Jeg kan fortælle, at den tidligere direktør for pensionsselskabet Pensam, Helen Kobæk, tror jeg, hun navn udtales, hun har i slutningen af 2021, var hun ude og lave et forslag til et helt nyt pensionsselskab, til et helt nyt pensionssystem med betalte pauser gennem livet, i stedet for blot at få pension i seniorårene. Og jeg tænker, at hvis en pensionsekspert som hende her foreslår det, så kommer der nok til at ske et eller andet på det her felt, så er det nok ikke bare en end. Den tredje megatrend er fra meget til bedre. Og det gælder ikke kun for arbejde, men for alle aspekter af livet, at vi begynder at stille krav til, at det skal være kvalitet frem for kvantitet. Vi har ikke brug for flere møbler, mere mad, mere tøj, måske ikke engang mere i løn, men vi har brug for bedre møbler, bedre mad, bedre tøj og bedre arbejdsliv, og måske endda bedre tid og mere fri tid. Og jeg forestiller mig også, at når du hooker op på et foredrag som det her med titlen fra lønslave til livsdesign, så tænker jeg også, at du er nået dertil, hvor du også vil have mere kvalitet i dit liv og dit arbejde, frem for bare mere travlt. Er det ikke rigtigt? Det gætter jeg på, det er. De her trends betyder også, at der er ved at ske et skifte i, hvem der er heltene på arbejdsmarkedet. Altså hvem der bliver stjernerne på arbejdspladserne, hvem der får den såkaldte succes, og hvem der ikke gør. Helt overordnet kan jeg se, at det her med, at den, der er den dygtigste, den mest loyale, den mest hårdt arbejdende medarbejder, der bliver forfremmet, får lønforhøjelse eller får de spændende opgaver, det holder ikke mere. Det med at holde snuden i sporet og gøre, som chefen siger, det er ikke længere den sikre eller den eneste vej til at få ros, anerkendelse og succes. Det med at lægge mange timer i dit arbejde, det er heller ikke længere den sikre vej til succes. Fordi den metode er nemlig baseret på den antagelse, at det 1 er antallet af timer, der afgør din succes, og 2, at det er din leders opgave at styre dig, og du bare skal være loyal. Mange steder sker der nemlig derimod et skift mod, at de nye helte i langt højere grad er dem, der selv tager ansvar for at styre sine opgaver og sin tid. Jeg har undervist i ledelse i mange år, og for nogle år tilbage begyndte vi at tale om begrebet at lede opad som en nødvendig kompetence for mellemledere. Altså det, at du skal hjælpe din overordnede leder med at lede dig. Ved at fortælle ham eller hende, hvad det er, du har brug for, og hvordan man får mest ud af dig, og hvordan hun ligesom kan hjælpe dig. Og det er altså en trend, der siver længere ned i organisationen. Og på den måde, der er det gået fra at være en klassisk lederopgave, at ligesom at udstikke retninger om, hvordan du skal bruge dig som ressource, til at det er mere en helt personlig opgave, at du leder dit eget arbejdsliv. Og vi har selvfølgelig stadig ledere på mange forskellige niveauer, og de fleste af os vil have nogen over os i et eller andet omfang. Men vi kan ikke forvente, at de ledere, vi har over os, kan se vores behov eller alle vores talenter, eller forstår, hvordan man bruger os fuldt ud rigtigt. Og det her snyder rigtig mange af os loyale, autoritetstro typer. Os, der er gode til at følge det klassiske hierarki, der kan finde ud af at stå i kø og vente på tur. Vi bliver snydt af, at en stor del af den klassiske ledelsesopgave nu er lagt ned til os selv. Og at det er sket, uden at det egentlig er blevet annonceret sådan officielt, at der er blevet sagt noget særligt om det. Det er det, der i dag hedder selvledelse, og det er og bliver det nye sort. Selvledelse er selvfølgelig ikke et nyt ord.
Men det format, det har i dag, det stiller nye og meget store krav til os som medarbejdere. Og ja, nu skriver jeg, selvledelse fucker med din hjerne. Og med det mener jeg, at udbredelse, altså det her med, at selvledelse bliver mere og mere udbredt, og så sker der en forskydning af hele vores opfattelse af, hvad ledelse er, og hvem der egentlig har ledelsesrollen, og hvor i ledelsesopgaven består. Der popper nye spørgsmål om, som hvem har egentlig ansvar for, at opgaverne bliver løst godt nok, hvis du selv har meget frie rammer? Jeg ved ikke, om du nogensinde har tænkt den tanke. Eller hvem har egentlig ansvar for, at du bruger din tid rigtigt, hvis du selv må styre din kalender og planlægge dine dage, dine uger i store træk? Hvem har overhovedet ansvar for, at du trives, hvis du har enormt stor frihed og mange muligheder? Er det dig, eller er det din nærmeste leder? Det er den her slags spørgsmål, det bliver meget uklart at finde svar på. Ofte for begge parter. Hvem har ansvaret for hvad i den her nye selvledelseskultur? Og det dræner din hjerne helt vildt. For jo mere uklare betingelser du skal navigere i, jo mere vil din hjerne lede efter svar på sådan nogle helt basale spørgsmål, som hvornår har jeg gjort det godt nok, hvor meget tid er det rimeligt at bruge på det, er jeg overhovedet god nok til at løse den her opgave, er jeg overhovedet i det rigtige job, og hvis ikke jeg skal være her, hvor skal jeg så være? Og så kan du nok høre, så kan det eskalere fra, hvordan løser jeg den enkelte opgave til, jamen, er jeg overhovedet det rigtige sted i livet? Og jo mere mental båndbredde din hjerne, du skal bruge på at afklare basale spørgsmål, jo mindre båndbredde er der tilbage til reelt at løse opgaverne. Og det første, der ryger, når der bliver rift om båndbredden, det er kreativiteten. Det bliver sværere at finde på nye løsninger. Og bagefter, det næste, der ryger, jamen det er selve løsningskapaciteten. Det bliver sværere at løse selve opgaverne. Og til sidst, så kommer det til at handle om bare at overleve i sit arbejde. Måske kender du også den følelse og kommet helt derud. Men med andre ord, jo mere trygt og klart defineret et miljø, du arbejder i, jo mere mental båndbredde er der tilbage til alt det sjove. Og modsat, jo mere uklart det er, om du er den rigtige til opgaven, om hvordan opgaven overhovedet er defineret, om hvordan den skal afgrænses, hvor du kan finde hjælp, hvis du kan få hjælp. Alle de der spørgsmål, jo mere du skal forholde dig til sådan nogle ukendte spørgsmål, jo mere mental båndbredde er der tilbage, når du går hjem fra arbejde. Og det samme gælder jo flere skiftende chefer, og jo flere nye typer opgaver, jo flere nye samarbejdspartnere og kunder du har, jo flere organisationsændringer der sker, jo mere drænet vil du være, fordi din hjerne står i baggrunden og bruger kraft for at besvare de her opgaver eller spørgsmål. Så det paradoksale er, at selvom det på papiret kan se ud som om, at det her skift på arbejdsmarkedet mod mere og mere selvledelse, at det giver mere frihed og flere muligheder, så kan der i praksis meget let komme til at ske det modsatte. For med selvledelse kommer man let til at føle sig usikker og føle sig bagud. Og hvorfor kommer man til at føle sig bagud? Jo, det gør man jo, fordi man beregner sin kapacitet i den tro, at man har sin fulde båndbredde og undervurderer alt det, der ligger og trækker i baggrunden. Sådan havde jeg det selv i mange år. Jeg havde selv tasken fuld af arbejde altid, når jeg gik hjem, fordi jeg altid følte, at jeg burde gøre noget mere. Mine to-do-lister, de blev længere og længere hurtigere, end jeg kunne nå at vinge dem af. Og op i hovedet, der er jeg typen, der stort set aldrig holdt fri. Ikke fordi, at jeg reelt sad så meget med min computer og min fritid, men tingene kørte bare inde i hovedet på mig. Ugen startede typisk søndag eftermiddag, ikke? Så vidste min familie godt, at jeg blev lidt kortlundet, for så handlede det bare om at få børnene puttet i seng, så jeg kunne komme i gang med at forudse, hvad der ramte mig mandag morgen.
Jeg nåede også til et stadie, hvor jeg begyndte at udskyde ting til sidste øjeblik, sidde aften og nat og arbejde og lavede masser af overspringshandlinger, i stedet for at få tingene gjort. I dag kan jeg se, at det ikke var mangel på disciplin, men at jeg simpelthen ikke havde mental båndbredde til at være kreativ, fordi jeg hele tiden fik nye opgaver, nye vilkår, nye kunder, nye samarbejdspartnere, nye betingelser. Og beslutningskraft og overblik er noget af det, der ryger allerførst, når man er på mentalt overarbejde. Det siger jeg lige igen. Beslutningskraft og overblik er noget af det, der ryger allerførst, når man er på mental overarbejde. Og det kommer jo meget nemt til at starte en nedadgående spiral. For hvis du ikke har beslutningskraft og overblik, så vil du typisk blive længere og længere tid om at løse opgaverne, fordi det bliver svært at gennemskue det og tage beslutninger, for besluttet sig og gjort noget. Samtidig med, at presset jo så øges mere, og på den måde bliver en nedadgående skrue. Men jeg vidste ikke dengang, at det hænger sådan sammen. Så jeg slog mig selv oven i hovedet, piskede mig selv på ryggen og klemte ballerne sammen, tog mig sammen, kom igennem endnu en uge og håbede på, at det ville blive bedre, når ungerne blev store, eller når jeg blev mere effektiv eller lærte at blive mere struktureret og planlagt. Og måske kender du også selv den der følelse med at have arbejde hjemme i tasken med hjem. Det store spørgsmål er jo så, hvordan bruger vi de muligheder, det skifte, der sker i øjeblikket, til at skabe et bedre arbejdsliv for os selv? Hvordan laver man det skift, hvor man går fra at knokle løs for at nå det hele, til et arbejdsliv i overskud, som vel dybest set er det, vi alle sammen ønsker os? Og for at være helt ærlig, så må jeg nødt til at starte med at sige, at det er ikke noget, man bare lige gør natten over. Men det her med at lægge sit liv helt om, fra at være det, jeg kalder lønslave, til selv at designe sit arbejdsliv, det, som jeg lige sagde, det sker ikke bare med ét trylleskab. Men der er nogle trin, som du kan følge, så det bliver lettere og hurtigere for dig at komme derop af. Og hvad du skal starte med at gøre, det afhænger af hvor du er i dag, altså af din nuværende situation. Så derfor vil jeg lige prøve at gennemgå alle de her trin i den model, jeg har lavet her, og så kan du se, hvor du synes, du er lige nu, og så start derfra. Mange danskere ligger og roder ned i bunden af pyramiden. Det er i hvert fald min påstand, og jeg gætter på, at du også vil kunne genkende det, både måske hos dig selv, eller hvis du kigger ud i din omgangskreds og ser, hvordan det står til der. Det er det stadie, jeg kalder fartblind. Det er her, hvor hverdagen kører afsted med os. Tid er der aldrig nok af. Der bliver købt familiekalender og downloadet kalenderapps, så vi koordinerer i vildelse og skriver på tavler derhjemme, for at få mest muligt ud af den tid, som vi har så lidt af. Når man er her, så kan vi typisk godt mærke at en utilfredshed og en følelse af, måske endda virkelig følelsen af at være fanget i sit eget liv. Og vi kan godt mærke, at systemet står og vibrerer, og det måske ikke er holdbart i længden. Men vi ved ikke, hvordan man stopper ræset, og vi tør ikke bare lige springe af i farten, for der står måske 2 biler, eller der er et dyrt huslån, eller noget andet. Så vores økonomier er typisk bundet op på, at vi skal have nogle faste indtjeninger og nogle gode lønninger, som vi er super bange for at miste. Og det er også klassisk på det fartblinde stadie, at man kan have svært ved at træffe de her store beslutninger. Det hænger sammen med det, jeg sagde før, at overblik og beslutningskraft forsvinder, når man er presset. Og hernede, der er man bare presset på bare at opretholde hverdagen. Og er du her for længe, så ser jeg et mønster i, at der ofte følger en eller anden form for sammenbrud, hvis man er fartblind for lang tid. Og med sammenbrud, der mener jeg for eksempel, at du bliver fyret, eller du selv siger op, eller du bliver sygemeldt i kortere eller længere tid. Så hvis du nu kan sidde og genkende din hverdag på fartblindstadiet, så er mit bedste råd til dig, det er, at du skal bremse hårdt op. Virkelig
Sæt tempoet ned både mentalt, praktisk på flest mulige måder. Du skal finde ud af, hvor meget og hvad kan du holde op med. Mange af os fik den her opbremsning i forbindelse med covid, og opdagede, hvor høj fart vi egentlig var kommet op i. Men hvis du stadig er her, så er det simpelthen noget med rent praktisk at kigge i din kalender og streg alt det ud, du skal holde op med at gøre. Skab luft i dit liv. For hvis du ikke har tid til at tænke nye tanker eller gøre nye ting, så kommer der heller ikke til at ske noget nyt i dit liv. Så simpelt er det faktisk. På det stabile niveau, der er du ikke længere fare for at bryde sammen. Som stabil, så er du den, der har nogenlunde styr på tempoet i hverdagen. Du er typisk god til at sige fra, men du savner stadigvæk glæde, gejst, mening i dit arbejdsliv. Der sker nemlig ofte det, at for ikke at ryge i fartfælden, så siger vi nej tak til ting. Og det er jo dybt set også det, jeg lige har sagt, du skulle gøre. På arbejdspladsen, så kunne det være, at du har sagt nej til at være koordinator på et spændende projekt, eller du holdt op med at være med i personalforeningen, eller du er måske gået ned i tid for ikke at have så travlt, fordi du har kendt, at der ikke er timer nok i døgnet til det hele. Der er også den version, hvor du er typen, der går all in på arbejde, og i stedet så skærer fra i privatlivet. Der er det første, der ryger, det er jo hyggeligt samvær med venner, det bliver sparet væk, fordi vi overgår ikke kaste i weekenden, og ugen er presset, så har vi bare brug for enten at slappe af, eller at være i fuld gang med at indhente nogle af de ting, som vi ikke når i hverdagen. Motion bliver også sparet væk, og andre fritidsaktiviteter. I det hele taget, de der ting, som virker overflødige, hvad enten det er så at spille badminton, eller gå til yoga, eller gå til kor, eller vinterbade, så noget af det, der giver, der på papiret ser ud til at kunne undværes i et presseliv. Men som i virkeligheden er noget af det, der giver personlig energi og glæde, det der nærer dig. Det er det, der bliver sparet væk, fordi der simpelthen bare ikke er tid til det. Hvis du er på det her stabile stadie, så er mit råd til dig, at du helt praktisk igen skal ind og se på dit liv, din kalender, hvordan du bruger din energi og din tid, både arbejdsmæssigt og privat. Og så må du gå ind og tage en kritisk vurdering på, om du sidder tilbage med ene pligtopgaver og endt med et liv uden noget af det, der virkelig gør dig glad og giver mening for dig. Og hvis det er tilfældet, så må du finde en måde at ændre på det. Så du er nødt til at lave den der vurdering, hvor du mærker ind i det, du har i dit liv, er det rigtige. Og måske skal du starte i det helt små med at finde plads til noget, der giver energi og overskud tilbage, for ligesom bare for fornemmelsen af, at det kan lade sig gøre, og få nogle glimt af noget mening eller noget glæde ind. Og så derfra arbejde dig op til at lade det fylde mere og mere. Og måske er du typen, der er god, der kan lide de store forandringer. Jamen, så kan det være, at du skal lave helt om på nogle ting her. Men det er altså det der med, se på, hvad du bruger din tid og energi på, og mærk efter, om det er det rigtige. Livet på de her 2 nederste trin er meget kendetegnet ved at være styret udefra. Det vil sige, at vi lever et liv, hvor vi konstant prøver at leve op til de krav, som omverdenen stiller til os. Men det er chefen, der har nogle forventninger til os på arbejde, familien, der har nogle forventninger til, hvilken rolle vi har som mor, far, søster, søn, datter, et eller andet, eller samfundet i det hele taget har nogle retningslinjer eller nogle uskrevne regler for, hvordan man er sådan en, som du nu engang er. Men der går ligesom en kritisk linje over fase 2, det stabile stadie. Jeg kalder det knoklelinjen. Og skal du knække koden til at komme over den, så må du begynde i meget højere grad at lade dig styre indefra. Det vil sige, at du selv skal have styr på, hvad dine værdier er, hvad du kan, hvad du vil i livet,
og hvordan du har lyst til at leve dit liv, og hvordan dit arbejdsliv skal leves. Og det er det, de næste stadier handler om. På ekspertstadiet, der handler det først og fremmest om at finde ud af, hvad du kan. Det er simpelthen det første, du skal gøre for at komme over knoklelinjen, det er at finde ud af, hvad du kan. Du skal finde din faglige ekspertise. Og med ekspertise, der mener jeg ikke, at du skal være den eneste i verden, eller den bedste i verden til det, du laver. Men du skal sætte ord på det, der er dine spidskompetencer, det du gør bedst. For hvis du vil derop, hvor du selv designer dit arbejdsliv, så må du vide, hvad det er, du har ressourcer at trække på. Derfor skal du sætte præcise ord på det, du kan, og du skal gøre det på sådan en måde, at både du og dine omgivelser forstår, hvad det er, du har at byde på. Det er ikke nok at sige journalist, eller jeg er key account manager, eller jeg er konsulent. Navnet på den uddannelse, du har taget, eller titlen på det job, du sidder i, det fortæller meget sjældent, hvad det er, du kan. Lad os sige, du er sælger, og skal sætte nogle ord på, hvad det er, du kan der. Jamen, så vil mit bud være, at det handler ikke bare om, at du er sælger. Jeg er sikker på, at hvis vi folder det ud, og det viser sig, at du er god til at skabe salg, så er det garanteret, fordi du for det første er rigtig god til at lytte til dine kunder, og til at forstå, hvad deres behov er. Og dernæst, at du er god til at finde ud af, hvad er det mon for en løsning, der passer lige præcis til dem. Og for det tredje, så også, at du garanteret er god til at fortælle om den løsning, om det produkt på den måde, så kunderne rent faktisk forstår, hvad de får for pengene, og oplever, at det er det, de har brug for, og at det rent faktisk løser det problem, de sidder med. Så jeg håber, du kan se, at der er altså forskel på at sige, at jeg er bare en god sælger, til ligesom at bryde det ned til meget mere detaljeret at fortælle, jamen, hvad vil det sige, at du er det? Hvad gør du i praksis? Så det er altså det handler om. At bryde det ned fra at være en titel eller en uddannelse, til at formulere det, du gør, og den effekt, det har. Og jo mere præcis du kan formulere det, jo bedre er det. Og det fede ved at få sat ord på det her, det er, at det bare booster din faglige selvtillid, og din tro på dig selv, og dit selvbillede som fagperson. Og det er lige præcis troen på dig selv, og dine egne evner, du har brug for at komme videre. Det er den faglige selvtillid, der skal give dig mod nok til at tage de næste skridt længere op i perioden. Og det er i øvrigt også afgørende vigtigt at have styr på det her, hvis du kunne tænke dig at arbejde mindre. Jeg har set mange eksempler på mennesker, som i princippet allerede havde det rigtig godt. Og der er også nogen, der på papiret havde designet deres job. Nu tænker jeg lige på en bestemt, en dygtig dame, jeg arbejdede med på et tidspunkt. Hun har selv skabt sit job, og langt hen ad vejen var med til at forme, hvad hun sad med, hvilke opgaver hun sad med i det. Men hun havde ikke sin ekspertise på plads. Hun kunne ikke se, hvad det var, hun var særlig god til. Så derfor så kæmpede hun hele tiden med følelsen af at være god nok. Og selvom hun igen helt set udefra så ud som om hun havde det hele, så følte hun sig på ingen måde fri. Og når man ikke føler sig god nok, så er det meget let at komme til at arbejde alt for meget. Netop for at kompensere for det, at man ikke synes, man kan noget særligt eller byder ind med noget særligt. Så hvis du går efter at have mere frihed i dit liv, så er det her med at få sat ord på det, du er god til, et virkelig stærkt værktøj. Og når jeg skriver være genial her, så er det fordi, at jeg også bruger hele den tænkning omkring det, der hedder den geniale zone, hvor din ekspertise bliver identificeret ud fra der, hvor det både flyder fra dig, hvor det er sjovt og let, og du skaber høj værdi. Godt. Så det var ekspertstadiet. Og når du har defineret
når du har defineret dit ekspertiseområde, så er det naturlige næste skridt, at du kan begynde selv at lede dit arbejdsliv. Og med at lede, der mener jeg ikke nødvendigvis, at du skal ud og have et officielt lederjob, men at du skal tage ansvar for at være chef i dit eget arbejdsliv. Du skal sørge for, at det er dig, der sætter retning for, hvad du skal. I stedet for bare at tage imod de opgaver, der lander i dit indbakke, lander på dit skrivebord, så skal du i langt højere grad være med til at forklare dine omgivelser, hvordan man bruger dig. Du skal sådan lidt banalt sagt lave en brugsanvisning på, hvordan man får mest for lønkronerne hos sådan en som dig. Hvilke opgaver får man mest ud af at sætte dig til? Og jeg kan allerede høre dig sige, ja, men jeg kan jo bare lige selv bestemme, hvilke opgaver jeg vil lave. Men når du har styr på din ekspertise, så er det her faktisk ikke så svært, som det måske kan lyde. Og jeg kender mange ledere, der ser det som en kæmpe fordel at have medarbejdere og mellemledere, der selv har styr på, hvad de kan byde ind med. Og hvis du netop i den foregående fase har fået styr på, hvad det er, du er rigtig god til, hvad du synes, der er sjovt, og hvad der er meget let for dig, hvordan du skaber høj værdi med lille indsats, så har du afsættet for en virkelig god snak med din chef. Og igen, så er det her ikke bare noget, jeg finder på. Jeg kunne have sat et billede ind her af nogle af dem, der har netop været inde og gøre de her ting. Blandt andet så kan jeg fortælle dig om en, der hedder Ditte. Ditte, hun var PA, altså personlig assistent for en direktør i et stort selskab, og hun er typen, som jeg kalder en opgavemagnet. Hun var ved at drukne i opgaver, fordi hun bare var den der altid fik tingene til at lykkes og gjorde det, der skulle gøres. Men hun kunne, som sagt, så var hun ved at drukne i det. Så vi er nødt til at sætte os ned og se på, jamen, hvor skaber du mest værdi? Og det viste sig, at Ditte, hun lavede alt fra at flytte kalenderaftaler fra alle mulige forskellige organisationer, til at lave store, omfattende oplæg til bestyrelsesmøder. Og det blev ret tydeligt, at det her strategiske arbejde med bestyrelsesmaterialet, det var det, virksomheden fik meget værdi af, mens meget af det andet kunne laves af en assistent, som blev oplært i nogle af de praktiske ting. Så det blev ret tydeligt, at vi fik kigget på det. Det eneste problem var bare, at der på det tidspunkt, at Ditte og jeg sad og så på hendes situation, så var der ansættelsesstop i virksomheden. Der var helt lukket for, at der kunne komme nye til. Så Ditte sagde på forhånd, det får jeg ikke lov til det her, vi må ikke ansætte nogen. Men vi besluttede alligevel at give det et skud, og hun var frisk og gik ind til sin chef og fremlagde det her, vi havde fundet frem til. Og for at det ikke skal være løgn, så fik hun bare grønt lys med det samme til at ansætte en assistent, fordi det bare gav så meget mening, at Ditte var en begrænset ressource, som skulle bruges på det, der gav mest værdi. Og på samme måde så har en række andre eksempler af den her slags. Jeg har også en der hedder Katrine, der blev ansat som assistent hos en professor på Skejby Sygehus, og hun var ved at dø over nogle af de opgaver, der lå i den rolle, og de ikke passede til hende. Igen, vi gik ind og kiggede på, hvad for nogle af det, som hun ville skabe mega høj værdi med, og hvad for noget af det skulle vi have skubbet nogle andre steder hen. Hun gik ind, talte med sin chef om det, og fik grønt lys til det. Krævede det en dyb indånding af Katrine og Ditte? Ja, for pokker, det gjorde det da. Men vi havde lavet vores forarbejde godt, og derfor så gav det også mod til det, og altså også det helt klare resultat. Så det er det, vi snakker om her, når vi taler på lederstadiet. Det er der, hvor du styrer indefra, og selv er med til at definere, selv at vælge, hvad det er, der skal lande på dit bord. Helt oppe i toppen, der handler det rigtig meget om at være fri. Hvis du er livsdesigner,
så er du omgivet af mennesker, der inspirerer dig. Du løser de opgaver, du shiner i, og du føler dig fri til at ændre på din situation i takt med, at du ændrer dig. Det er faktisk en vigtig pointe, nemlig, at det ikke nødvendigvis er et statisk stadie, men det er en dynamisk tilstand, som løbende tilpasses til, at du udvikler dig. Og hvis du vil helt op i toppen og designe dit eget arbejdsliv, så skal du ikke bare vide, hvad du kan og hvad du vil. Du skal også vide, hvorfor du vil det. Ikke bare, hvad du vil med dit arbejde, men med hele dit liv. Og her er der en lille udfordring, fordi de fleste af os ved meget mere om, hvad vi ikke vil, end hvad vi gerne vil. Måske kender du også det lige nu. Du ved bare, at du skal noget andet, men du ved ikke hvad. Det er sådan et klassisk eksempel på det. Og det kan vores hjerner simpelthen ikke finde ud af. Den har brug for at vide, hvad den skal gå efter. Og jo mere præcist du kan definere, hvad det er, du vil, jo mere du kan se for dig, konkret for dig, hvad det er, du skal hen til, mere end hvad det er, du skal væk fra, jo stærkere et kompas får du at styre efter. Så rent praktisk, så kræver det, at du sætter dig ned og forestiller dig det liv, du gerne vil leve, og beskriver det med ord. Og det er ikke nok at sige, at jeg vil væk fra det her tyranni, eller jeg vil væk fra meningsløst arbejde, eller jeg vil hen til mere mening i arbejde. Nej, du skal definere det meget mere præcist. Hvad er meningen for dig? Hvordan ser det ud i praksis? Hvad er det for en hverdag, du skal leve? Hvilke rutiner kunne du forestille dig at stå op til? Hvilket indhold kunne du forestille dig at fylde dit liv med? Hvilke mennesker kunne du forestille dig at arbejde sammen med? For det der med at sige, at jeg skal bare have det bedre, eller jeg skal bare væk. Altså den upræcise definition af, hvad du skal. Det svarer lidt til, at du står uden for Netto og er lækker sulten, og så kommer der en fremmed forbi, og så stikker du ham 100 kroner og siger, gå lige ind og køb noget lækkert til mig. Oddsene for, at den person kommer ud med lige præcis dit yndlingsslik, eller lige præcis det, du synes vil være lækkert i det øjeblik, de er ret små, ikke? Jeg håber, at du godt kan se det billede der. Så lige så vel som du ville skulle sige, jeg har lige lyst til melon, eller jeg har lige lyst til chokolade, eller jeg har brug for noget at drikke. Så på samme måde, så er du nødt til at fodre din hjerne med nogle informationer, nogle konkrete, positivt formulerede data om, hvad det er, du gerne vil hen til. Men hvis du har styrket din tro på dig selv gennem alle de foregående trin, og har øvet dig i at tage lederskab for dit eget liv, så er det min erfaring, at nærmest hvad som helst, du turde have af drømme og visioner, at det kan blive til virkelighed. Seriøst. Hvis du følger den her plan, så kan du blive flyvende. Ja, som jeg siger, du kan designe, og du kan få et job, du elsker. Og som jeg også startede med at sige, det er ikke bare noget, jeg finder på. Den her proces har jeg været igennem med rigtig mange efterhånden. Tanja og Lotte, som er nogle af dem, der her, dem har jeg allerede fortalt dig om. Men der er også mange flere, jeg kan fortælle dig om. Josefine er en af dem også, der hun sidder oppe i hjørnet. Hun var controller, da jeg mødte hende, og i løbet af få måneder blev hun forfremmet til regnskabschef i et helt nyt job, hvor hun altså ellers var ansat som controller. Det var en drøm, hun havde haft længe, og hun havde tænkt, jamen jeg gad godt at være regnskabschef om 2 år, om 3 år, om 5 år. Men fordi at der opstod en åbning, som hun turde gå ind i en dialog omkring, så endte det med at blive det, hun fik mange år før, hun havde turde håbe på det. Og hvordan skete det? Jamen, helt ærligt, så først var hun meget, meget i tvivl, om hun overhovedet var klar til sådan en opgradering.
om hun kunne løse opgaven, om hun turde, om hun kunne klare presset. Men det Josefine og jeg havde en dialog om, det var, gå nu ind og tal med din chef om, hvad du har lyst til, og hvad der skal til, for at du vil kunne klare den. Og det blev til mange samtaler med chefen om, hvordan en regnskabschefs stilling skulle skrues sammen, sådan at Josefine kunne vokse ind i den, uden at knække nakken på det. Og det førte altså til, at hun fik det på sine egne præmisser. Jeg er med på, at det lyder vildt, men Josefine er en helt almindelig, dygtig pige, ligesom mange af jer, der garanteret lytter med her. Så har vi John. Han er ingeniør, og med hans egne ord, så arbejdede han mere end godt var, da vi mødte hinanden. Så vi gik også ind og fik specificeret, hvad er det, du er særlig god til? Noget af det, vi fik øje på, var, at han var rigtig god til at styre store tekniske produktionsprocesser. Hans geniale zone var at forebygge problemer i en teknisk produktionsproces, og dermed undgå, at de lavede fejl og skulle gå tilbage og lave meget dyre rettelser. Så overblikket over den her tekniske produktionsproces var en del af hans superpower. På et tidspunkt blev han tilbudt mere ansvar, lige præcis med det her som hovedindhold. Og fordi at han havde fået defineret, at det var det, han havde talent for, så vidste han også, at han skulle sige ja til det. Faktisk så er der en lille krølle på hans historie, som er lidt sjovt, nemlig at han fik sagt ja, og var glad og stolt, og så bagefter blev helt i tvivl, jamen kan jeg det, og hvad så med løn? Så vi fik en snak om det, og fandt ud af, hvad skulle der skæres fra, og hvad skulle der følge med af opgradering på lønsiden. Så han gik, efter at have sagt ja til opgaven faktisk, tilbage og sagde, prøv at høre chef, vi glemte lige at tale om betingelserne, så hvis jeg skal kunne gøre det her, så skal opgave A, B og C væk fra mit bord, og så skal jeg i øvrigt have noget mere i løn for rollen. Og for at det ikke så var løgn, så sagde chefen ja med det samme, og faktisk havde han selv tænkt mange af tankerne, og sagde mange af de ord, som John havde forberedt. Vi får lige en mere, Christina. Hun sidder i den modsatte hjørne af John for neden. Hun var ved at drukne i et PhD-projekt, som blev ved med at vokse rundt om ørerne på hende, da vi mødte hende. Efter lang tid virkelig har forsøgt at arbejde sig ud af det, lange dage, aftener, weekendarbejde, aldrig ferie eller fridage, så fandt hun ud af, at hun var nødt til at arbejde meget færre timer for at nå mere. Simpelthen fordi, at hun holdt op med at køre sin hjerne helt derud, hvor hun mistede overblik og beslutningskraft. Det er noget af det, vi har snakket om, ikke? Det er det, man mister, når man er presset. Men ved at holde pauser og fridage, så holdt hun sin hjerne så klar, at hun hurtigere kunne nå længere. Og det var vildt nok for Christina her, fordi det var et kæmpe opgør med en kultur, hvor alle i de forskellige projekter, alle de andre forskere, de sad dage og nætter i årevis. Og det var bare en virkelig fast forankret kultur, at timer, det var vejen frem. Så når Christina gik hjem tidligt, så var det lidt en provokation. Og også en følelse af at dogne den. Men hun lærte virkelig, at når man laver hjernearbejde, vidensarbejde, som hun sidder med, så er det bare afgørende at holde sin hjerne skarp. Og der er pauser og fridage en meget, meget vigtig nøgle. Ja, der er flere her, men jeg tror bare, jeg vil sige, at for alle dem, der arbejder med det her, der gælder det, at vi helt basalt starter med at sætte ord på alt det, de kan. Vi sætter ord på den forskel, de gør med deres arbejde, og vi sætter ord på den forskel, de kan gøre, hvis de får de rigtige betingelser. Og step for step, så er de her mennesker altså vokset i deres egne øjne og omgivelsernes øjne, og de har fået mod til at sætte de rigtige rammer for deres eget arbejde. Nogle af dem har fået mod til at tage kontakt til forskellige nye mennesker, og på den måde få skarpet
får skabt en dialog om nye muligheder, og andre har, altså der hvor de har været, og andre har solgt sig selv ind til nye jobs, simpelthen. Det jeg kan se, det er, jeg kan efterhånden se et meget tydeligt mønster i, hvem det er, der lykkes med at gøre det her. Og det der er ligesom 3 ting, som er mega kendetegnende for det. For det første, de tager sig selv alvorligt. Hvad mener jeg med det? Jamen, jeg mener, at det ikke, de går ikke bare og håber på, at tingene går over. De mærker reelt, prøv at høre, der er noget helt galt i min arbejdssituation. Og jeg er nødt til at lytte til, at det er sådan, det er. Altså, de ser sandheden i den aktuelle situation i øjnene. Det er det første. For det andet, så tager de en beslutning. Og det vilde er, at de tager en beslutning uden nødvendigvis at vide, hvad der skal ske, men de tager en beslutning om, at der skal ske noget. Jeg gjorde det selv, da jeg sad i et arbejde, jeg ikke skulle være i længere. Jeg kunne bare mærke, at jeg skulle ikke tilbage. Ja, det føltes som at skulle sætte fingrene i en stikkontakt, som jeg havde fået stød af en gang. Jeg anede ikke, hvad jeg så skulle, men jeg var nødt til bare at beslutte, at jeg ikke skulle have fingrene i den kontakt tilbage, og så stole på, at jeg måtte finde en vej. Så det er tegn nummer 2 for dem, der lykkes med det her. For det tredje, de får hjælp. Det vil sige, de dropper ideen om, at de skal knokle sig ud af situationen og gøre det hele selv. De tager ansvar for situationen ved at tage beslutningen, men de slipper dele af opgaven. De forstår, at jamen, når jeg ikke er lykkes ved at ændre på noget, og jeg har haft det dårligt de sidste år, 2 år, flere år måske, så er det nok, fordi jeg har brug for noget udefra. Og tro mig, alle succesfulde mennesker har fået hjælp på en eller anden måde undervejs. Ingen gør det alene. Så derfor så er det her med at slippe ideen om at gøre tingene selv virkelig vigtigt. Det, der kan være tricky i forhold til det er tit, at du måske godt ved et eller andet sted, hvad der skal til. Du ved godt, at der skal nogle skift til, og sådan intellektuelt, så kan det godt være, at du har nogle idéer om, hvad der skal gøres. Men det er ikke det samme, som at du bare kan gøre det alene. Så der er ligesom 2 scenarier, ikke? Enten at du er helt blank, og du er nødt til at have tilført noget ny viden, og den anden, at du godt ved noget af det, der skal til, men simpelthen ikke får det gjort. Og uanset hvilket scenarie det er, så er det vigtigt at erkende, jamen hvis ikke der sker noget, så kan det være, at du skal have hjælp. Godt. Og hvis du nu sidder med fornemmelsen af, at det er på tide, at du får noget hjælp, at du har kunnet genkende dig selv i nogle af de her faser, jeg har beskrevet, så vil jeg godt lige fortælle lidt om, hvordan jeg arbejder. Og måske har du allerede hørt om Fra God til Genial, ellers så fortæller jeg lige lidt om det nu. Det er et mentorforløb, hvor vi virkelig skærer det ud i pap, hvad det er, du er helt genial til. Altså hvad det er, du kan, og hvad det er, din ekspertise er. Og det er perfekt til dig, der for eksempel synes, at du ikke lige kan noget særligt, eller tænker, at jeg er generalist, jeg kan lidt af meget, men jeg kan ikke noget dybden, og virkelig længes efter at føle dig dygtig til noget. Så spids lige øre her. Og jamen, vi starter her over knoklelinjen. Forløbet er designet til netop at få dig op over den røde linje hurtigst muligt. Fordi det er her, alting ændrer sig, og fordi det er her, at det bliver svært at gøre alene. Og forløbet er bygget op omkring 6 moduler, den viser jeg lige her, som vi arbejder systematisk med igennem 12 uger. Her har du lige overblikket, og så folder jeg dem lige ud for dig. Modul 1, det er hele fundamentet. Jeg starter med at introducere dig for det, der hedder den geniale zone. Jeg har lige nævnt det i aften, eller her i dag. Og vi laver et overblik over, hvordan du bruger dig selv i dag, og hvad du skal ændre på for at få det lettere og sjovere. Jeg kommer til at lære dig, hvordan du vender din hjerne til at spotte det, du allerede er god til, og hvordan du kan få mere af det.
I modul 2, der arbejder vi med din røde tråd. Vi leder efter alle de tegn, der viser, at du altid har haft en retning, også selvom at det ikke føles sådan lige nu. Vi bruger de historiske data om dig som tredje sten, fordi min erfaring er, at det næste, du skal, det står altid på skuldrene af det, du allerede har gjort, og det, du allerede kan på den ene eller den anden måde. Og jeg ved godt, der er mange, der siger, men den røde tråd, der er ikke nogen sammenhæng i det, jeg har lavet, eller det var helt tilfældigt, da jeg landede på den her uddannelse, eller det var helt tilfældigt, at jeg landede i det her job. Men tro mig, der er altid en rød tråd, en grund til, at du valgte ingeniør og ikke tandlæge, eller sprog og ikke datalogi. Og det er noget af det, vi skal folde ud og lede og finde her. I modul 3, der arbejder vi med faglig selvtillid. Du lærer, hvordan du med helt simple teknikker kan stoppe din indre kritiker, træne dit mod, opbygge din faglige selvtillid. Det er sådan helt konkrete værktøjer, som du kan begynde at bruge på daglig, ulig basis. Og det er selvfølgelig kun, hvis du kender den der indre kritiker. Det ved jeg ikke, om du gør. Du kan jo ikke se dig, men jeg gætter på, at hvis jeg spurgte ud i rummet her, så vil jeg se en pæn skår hænder. Det er det, der plejer at være. Når jeg spørger her, hvor mange kender den indre kritiker, så plejer det at være ret mange af os. Og den indre kritiker er bare helt vildt vigtig at få styr på, fordi den ligger og suger båndbredde, når vi går og eftervurderer, om det vi gør er godt nok, og om vi slår til, og alle de her ting. Og derfor så får du også 4 nøgler til at sende den her kritiker på ferie. Og det er også en del af modulet, at du ikke bare spotter, hvor du er kritisk, men også spotter, hvor du er selvsikker. Sådan så, at vi går ind og ser på, hvad er det egentlig, du gør, når du føler dig selvtillid, og når du føler, at du har succes. Fordi når du kender det, så kan du begynde at gøre det med vilje. Og alt det ligger der også forskellige skabeloner til i det her modul. I modul 4 arbejder vi med pitch. Det handler om virkelig at få sat de der konkrete ord på, hvad det er, du kan. Min egen pitch, den er sådan her. Den lyder sådan her. Jeg hjælper veluddannede og erfarne mennesker med at forstå, hvor dygtige de er, så de kan arbejde mere uden at gå ned i løn. Og hver gang jeg siger det, så retter jeg simpelthen helt fysisk ryggen lidt, og det gjorde jeg også lige nu, da jeg sagde det. Det kan du ikke se, men det kan jeg jo selv mærke. Fordi jeg er stolt af det, jeg laver, og jeg synes, at det er sejt, at det, jeg laver. Og de resultater, jeg er med til at skabe, det gør mig glad og stolt. Og lige præcis den stolthed over at have spottet, hvad det er, du skaber, den gad jeg godt, at du også skal opleve. Og en del af det er at sætte ord på det, fordi før vi kan sætte ord på det, så skal vi have fundet det. Så i det her modul, der ender du med at have en klar profiltekst om dig selv. I modul 5 arbejder vi med dit sweet spot. Det er altså der, hvor vi går ind og ser på, hvor tingene går op i en højere enhed, der hvor det du kan, det du elsker og det nogen har brug for, smelter sammen. Vi går ind og ser på, hvem har brug for det, du kan. I modul 6, så samler vi alt, hvad vi nu ved om dig til et dokument, der beskriver din faglige profil. På mange måder er det den her brugsanvisning til sådan en som dig, som vi efterlyste tidligere, at du skal have. Vi beskriver dine naturtalenter, fordi de har garanteret stukket hovedet frem mange gange undervejs i det her forløb. Og det kommer jeg til at spejle dig på, når vi ser dem. Så vi beskriver dine naturtalenter, vi beskriver dine faglige kernekompetencer, og vi beskriver, hvem du vil være det perfekte match til, din ideelle kunde, hvis man kunne kalde det sådan, og hvilke betingelser du skal have for at kunne udfolde dit talent. Og læg mærke til, at det handler ikke om, om du er god. Det handler om, at du er god, og hvis du får de rigtige, hvis du får de rigtige opgaver, de rigtige samarbejdspartnere og de rigtige betingelser. Og som du måske kan fornemme, så bygger tingene hele tiden oven på hinanden. Så når vi når hertil, så har du samlet så mange data om dig selv, at den her opgave er lidt.
Det ville den ikke være, hvis det var her, vi startede. Men det bliver den. Faktisk så er det en klassisk reaktion, at deltagerne bliver overrasket over, hvor præcist de kan beskrive sig selv, når vi når hertil. Så efter de her 6 moduler, så vil du føle dig 100 gange mere kompetent, end da du startede, fordi du ved, hvad det er, du har at byde på. Og vel at mærke ikke fordi, at vi har gået og sagt, du er god nok til dig selv, altså i spejlet hver morgen i 2 uger, men fordi vi er gået systematisk til værks og fundet alle beviserne på, at du er dygtig, og at du gør en forskel, når du får de rigtige rammer. Faktisk kan jeg se, at der er flere og flere, der får forløbet her finansieret af deres arbejdsgiver. Og det giver super god mening, fordi det er på alle måder til gavn for din virksomhed, at du selv ved, hvad du kan, og at du i øvrigt også kan guide i, hvordan man bruger dig rigtigt. Og derfor har vi også samlet noget materiale, der gør det let at gå til sin arbejdsplads og bede om at få det her finansieret. Helt konkret, så ligger der herinde på mit site, simonehyldal.dk/gtg, så ligger der en pdf med overblik over forløbet, indholdet og forklaring om, hvad det er, du får ud af det, formuleret til din arbejdsplads. Og der ligger også en helt konkret udkast til en mail, som du kan sende med til din chef. Så vi har prøvet at gøre det ultra nemt for jer, der har mod på at spørge jeres arbejdsgivere om at finansiere det her. Men jeg er også med på, at jer, der er klar på at skulle finansiere det her selv, og ikke har lyst til at blande arbejdsgiver ind i det, der er også med på, at det her ikke nødvendigvis bare lige er et greb i lommen. Men jeg vil også udfordre dig til lige at tænke over, hvad du ellers skulle have brugt de her penge til. Fordi det er jo fuldstændig rigtigt, at du kunne have fået en sofa, eller du kunne have fået måske en tiltrængt tur til et dejligt sted hen, hvad ved jeg, Barcelona, Istanbul, Gran Canaria, eller hvor du nu kunne drømme om at tage afsted. Eller måske et yoga-retreat, som du går og drømmer om. Det er rigtigt. Det kan også godt være, at du kunne have fået de nyeste iPhones til ungerne eller dig selv. Det er rigtigt. Det kunne man også have fået for de penge. Problemet er jo bare, at hvis du så kommer hjem fra det der yoga-retreat, eller sidder i den der nye sofa, eller glæder dig over, at ungerne har fået nye telefoner, så har du jo stadig ondt i det der arbejdsliv, går jeg ud fra. Så dine overvejelser lige nu skal jo være, hvad er det vigtigste? Fordi vi kan jo selvfølgelig ikke bruge penge på alting, så det hårde valg her må være det der med, hvad er det, der vil give størst værdi for dig, og dermed også for din familie. Min erfaring er nemlig også, at når mor eller far har det godt, så har børnene det også godt. Og hvis det går dårligt på arbejde, så smitter det af på hele familien. Og det tror jeg også godt, at jer, der har ondt i arbejdslivet, I vil kunne genkende til, at det der med, hvor meget det fylder at være frustreret og utilfreds, det kan bare sætte en drænende ramme for alle medlemmer af husstanden. Så det, du skal gå ind og se på, det jeg vil udfordre dig til at tage stilling til, det er det her med, har du en plan, der virker? Hvis du er på et af de lave stadier under knoklelinjen i pyramiden, vi talte om tidligere, så må du vurdere den strategi, jeg har brugt indtil nu. Er det sandsynligt, at den kan få mig op over knoklelinjen? Det er det første ting. Har du en strategi, er det sandsynligt, at den virker? Det næste, du skal tage stilling til, det er, orker du at gøre det her alene? Og det næste igen, er det nødvendigt at gøre det her alene? Hvor meget hurtigere og hvor meget lettere kunne det gå, hvis du rent faktisk fik kvalificeret hjælp? Hvis du allerede ved det første af mine spørgsmål sagde, at jeg har en plan, og jeg tror, at jeg har noget, der fungerer, så tænker jeg bare, hurra, fedt, afsted med dig, jeg hæpper på dig for vildt. Men hvis du ikke synes, at du har en holdbar plan, eller ikke tror på, at du kan gøre det her alene, eller bare ikke har lyst til at gøre det alene, og har lyst til, at det skal være nemt og sjovt at gøre det her, så er det, jeg gerne vil smide mine kompetencer at spille og tilbyde dig at få en plads på det næste hold fra god til genial. Og
Du skal tænke på, jamen, hvordan ville det være for dig og for din familie, at der var ro på din arbejdssituation? Hvordan ville det være, at du ville vide, at fordi du har valgt at få hjælp, at du så ligesom også kan have ro på, fordi du har en plan? På et tidspunkt fik jeg en hilsen fra en af mine tidligere kursister. Det gør jeg nu faktisk ret jævnligt, og det er simpelthen så fedt at høre, hvordan at tingene de virker lang tid efter, at de har været med her. Det er Katrine, hun er HR-konsulent og fik nyt job, mens hun var på et af mine gode geniale hold. Og hun siger det bare så fint, fordi du kan læse noget af det, hun skriver her, at ordret her, jeg kniber mig selv i armen, kan det virkelig være sandt. Jeg er så glad for, at jeg tog karriereforløbet hos dig, fordi det var det, der satte skub i processen og gjorde det klart for mig, hvordan jeg skulle vende den negative spiral med manglende tro på det gode job og mine egne kompetencer. Og hvis man spørger nogle af de andre tidligere kursister om, hvem de anbefaler det her til, så kan du se, så er der nogle udklip her. Ikke? Det er til dig, der vil have mere mening i dit job, til dig, der vil finde selvtillid og faglighed, dig, der kørt fast, sidder fast i hamsterhjul, der ikke kan se dine egne ikke kan se skoven for dine egne træer. Alle, der har en ambition om at få et arbejdsliv, der gerne må være sjovt. Og vi får faktisk ret gode vurderinger af det her forløb, og det bliver altid lidt rødkendt over, skal sige, men kursisterne er meget glade for det. Så hvis du kan mærke at det er til dig, så er det, at du kan gå ind på simonehyldal.dk/gtg, og det er der, du finder købsnappen eller tilmeldingssnappen, hvis du vil være sikker på at have en plads på det. Hvis du har spørgsmål til mig, så er du også meget velkommen til at skrive direkte. Det her det er mailadressen, min hovedmailadresse, sh@simonehyldal.dk. Så spørg mig endelig, hvis der er noget, du er i tvivl om. Og ellers så er jeg også lige her og nu klar til, og så tror jeg lige, jeg vil lige bruge lidt krudt på at svare på nogle af de spørgsmål, som jeg ofte får. Dem har jeg nemlig lige samlet her, og tænker, jeg lige vil svare på her. Og jeg har fået et fra en, der hedder Camilla. Hun skriver, jeg aner virkelig ikke, hvad jeg vil med mit arbejde. Jeg ved bare, der skal ske noget nyt. Får jeg så overhovedet noget ud af at få være med? Kan det være for mig? Tak for det spørgsmål, Camilla. Og jeg kan bare sige, ja, for hulen. Det er jo lige præcis det, jeg kan hjælpe dig med. Jeg tror, 95% af dem, der kommer med her, ved netop ikke, hvad der skal ske. Men bare, at der skal ske nu. Og fra god til genial er lige præcis skræddersyet til dig, der ved, du vil noget andet, men ikke ved, hvor du skal ind. Så det her med at få klarhed over, hvad du kan, og hvad du vil, og hvor du passer ind, det er bare det fede. Altså det er jo den gode måde at starte på. Og i øvrigt, så kan jeg sige, at der er direkte sammenhæng mellem din fornemmelse af, hvad du kan, og de muligheder, du opdager, du har. Jo skarpere du er på din faglighed, jo flere muligheder opdager du har. Så er der spørgsmål mere. Linda spørger om, jeg overvejer at skifte branche. Har du erfaring med det? Fedt spørgsmål. Ja, det har du. Det har jeg i hvert fald. Og det er sådan, når man overvejer at skifte branche, så handler det tit om at oversætte din erfaring til en ny sammenhæng. Og typisk sker der det her, at vi for det første starter med at skære dine kompetencer ud i pap. Altså, hvad kan du fra den branche, du er i? Og for det andet, så finder vi ud af, hvem har brug for det, du kan? Og så for det tredje, så begynder vi at oversætte det til, okay, så hvis de over i en ny branche skal forstå, hvad det er, du kan bidrage med, hvordan skal vi så formulere det? Så igen, så starter den med, at du ved, hvad du kan, fordi at så vil du opleve mulighederne, også inden for andre brancher, de kommer til at åbne sig for dig. Og så i øvrigt kan jeg sige, at jeg har arbejdet med mennesker fra alle mulige brancher, lærere, biologer, HR-konsulenter, antropologer, ingeniører, pædagoger, altså alt mulige forskellige brancher. Så jeg ved også lidt om, hvad der foregår rundt omkring. Og så er det jo også sådan lidt sådan, jeg ved ikke om nogle af jer har børn. De af jer, der har børn, kan måske huske, at det der med, at når man venter sig at er gravid, eller din hustru eller kæreste er gravid,
så pludselig så ser man barnevogne og tykke maver alle vegne. Og det er jo barnevogne og tykke maver, der har været i verden hele tiden, men som du bare aldrig har været optaget af, fordi din hjerne ikke har tænkt, at du hører til i den kategori af dem, der havde brug for det. Og på samme måde, så vil det være, når det er, at du får øje på, hvad det er, du kan, så vil du også begynde at få øje på de muligheder, der er med det, du kan. Ja, så det var svar på det her med brancheskift. Så har jeg fået et spørgsmål mere om, Gitte skriver, okay, det er nogle vilde deltagere, du har haft med. Skal man have skrevet en PhD for at være med? Nej, selvfølgelig skal man ikke det. Altså, men du skal også vide, at hovedparten af dem, der kommer til mig og er med på de her forløb, de har meget uddannelse med sig. Nogen har startet med at tage en masse uddannelse, og så lang eller mellemlang uddannelse. Andre har startet i deres karriere med at arbejde, og så taget en masse efteruddannelse. Men hvis du får ondt i maven ved tanken om altså ikke at være dygtig nok ind i den her flok, så er der sådan et par tommelfingerregler. Ikke? Har du i minimum 3 års videregående uddannelse af en eller anden art, enten som bachelor-niveau eller i form af forskellige efteruddannelse, godt. Og har du været i job i 3 til 5 år, så har vi noget at arbejde med. Så har du garanteret en masse at byde på. Og husk, at uanset uddannelsesniveau, så kommer du jo med en uanset uddannelsesniveau, så kommer alle, der er med på de her hold, med en eller anden grad af usikkerhed om, hvad de skal gøre i forhold til deres arbejde. Så det er ligesom en grundpræmis, at vi alle sammen er i tvivl om, at vi har nok at byde på, og det er lige præcis det, vi skal arbejde med. Så det var svar på det. Clara spørger, jeg er nyuddannet, hvad med mig? Ja, jeg kan sige, hvis du er nyuddannet, så er det her faktisk ikke for dig. Jeg har specialiseret mig i at se på, hvordan den erfaring, man allerede har, kan bruges til mere. Så der skal ligesom være lidt erfaring at arbejde med. Man kan sige, at teknikkerne, de virker jo som udgangspunkt også for nyuddannede. Men der kan måske opstå noget lidt ulighed, hvis du sidder med 0 praktisk erfaring inden for et felt, og er i rum med dem, der har 5, 10, 20, 25 års erfaring. Så går der altså nogle psykologiske mekanismer i gang, som ikke nødvendigvis er gode for dig, plus at det er det andet her, jeg har specialiseret mig i. Så desværre, det her er ikke oplagt for dig, der er nyuddannet. Så har jeg et spørgsmål mere her. Lars spørger, kommer jeg langt nok på 12 uger? Har du oplevet, at nogen ikke når deres mål? Altså, jeg kan jo sige, hvor langt du hvor langt du kommer på de her 12 uger, vi er sammen. Det afhænger jo selvfølgelig af, hvor du starter. Hvis du er meget forvirret, eller du er meget slidt, så er det klart, så starter du et andet sted fra, hvis du bare er lidt forpustet, eller bare er lige for et øjeblik har mistet orientering. Så har du helt mistet troen på dig selv, eller har du bare kortvarigt glemt din faglighed, det er klart, at det har jo betydning for din proces. Teknikkerne virker. Og det du skal spørge dig selv, det er hvad er dit alternativ? Er det at så slet ikke at starte? Eller vente med at starte? Jeg tænker, at jeg vil anbefale, hvis du gør dig de her overvejelser, så gå ind og se på sitet her, simonhylland.dk/GTG. Der ligger et hav af videoer, hvor tidligere deltagere fortæller om, hvor de startede og hvor de sluttede. Og så kan du ligesom få en fornemmelse af, hvor langt man kan komme i forhold til, hvor man starter. Ja. Og så kan jeg jo sige, at det er blevet mere og mere almindeligt, at deltagerne fortsætter med at have kontakt og bruger holdene som sparringsgrupper lang tid efter, at de officielle forløb er slut. Og på den måde så forlænger man jo også sin proces og adgang til sparring. Ja. Så har jeg Karin, der spørger,
Hun skriver, jeg har meget travlt lige nu, og har enormt svært ved at vurdere, om nu er det rigtige tidspunkt at melde mig til. Ja, okay, Karin. Altså, som udgangspunkt, så er det jo enormt svært for mig at vurdere, hvornår det rigtige er for dig. Men det super simple svar, det er jo, hvis der skal ske noget snart, så skal du gøre noget snart. Hvis det er arbejdspres, du har travlt i, så kan det her forløb faktisk være med til at skabe mere luft i hverdagen, og være med til at mindske pres. Fordi vi går ind og ser på, hvad det er, du skal fokusere på, og bruge dit krudt på, og hvor du ikke skal bruge krudt på. Vi går ind og ser på, hvor skaber du høj værdi med lav indsats, og hvordan kan du få mindre travlt. Så i det tilfælde, så vil jeg sige, så kan nu være det perfekte tidspunkt at tilmelde sig på, hvis det kun i gåseøjne er arbejdspres. Men det er klart, at hvis travlt betyder, at du måske allerede er i gang med en coachuddannelse, en projektlederuddannelse, og i øvrigt står midt i en stor flytning og en omorganisering på arbejde, og har en syg mor og 3 små børn, så er det nok ikke nu, vel? Altså, prøv lige at tage et realistisk syn på, kan der klemmes mere ind på din tallerken, eller ej, hvis det er sult efter nyt, jamen fint nok, men er der nok i gang, så skal det nok ikke. Og hvad kan ellers være scenarie? Hvis du er sygemeldt, og virkelig bare har lyst til at blive i sengen, ja, så er det nok det, du skal, ikke? Altså, men hvis du er sygemeldt, og kan mærke, at energien kommer tilbage, og du gerne vil have noget, der løfter dig, så kan Fra God til Genial være virkelig opbyggende til at gøre dig stærk igen, og lære nogle nye teknikker, der gør, at du undgår at lande der igen. Så altså igen, det irriterende svar, det er, at hvis der skal ske noget, så skal du gøre noget, men du er nødt til selv at mærke efter, hvordan din mavefornemmelse er omkring det her. Godt. Så er der et spørgsmål, Louise spørger, kan jeg ikke bare få nogle enkeltsessioner? Altså det kan jeg bare sige, nope, desværre, jeg sælger aldrig enkeltsessioner. Altså du kan ikke bare ringe og få en enkelt time på den måde. Det jeg arbejder med, det er jo at løfte dig til et helt nyt niveau i forhold til arbejde. Og det tager lille tid, og det kræver noget støtte, og derfor arbejder jeg altid i forløb. Så vil du gerne have en-til-en sparring? Ja, det kan du godt få. Sådan et forløb har jeg også, men du skal også vide, at det er en helt anden investering. Det er mere end det dobbelte af, hvad det her Fra God til Genial koster. Men det kan også være det, du skal have. Det er der nogle situationer, hvor det er det rigtige. Men det er altså det der med, at det er ikke sådan et quick fix emne, vi taler om. Det vi skal arbejde med, det er ikke nødvendigvis raketvidenskab. Du må hurtigt forstå, hvad det er, vi arbejder med. Men det kræver noget træning at gå fra at vide til rent faktisk at gøre noget andet. Og derfor har du brug for en, der holder dig i hånden over et stykke tid. Og det er også derfor, jeg altid arbejder med alle mine kursister over en længere periode. Så er der en, der spørger, hvor meget tid skal jeg bruge på det? Og godt spørgsmål. Altså, helt lavpraktisk, så er der jo 6 moduler, der består af videoer og øvelser. Og videoerne varer maks en time, ofte mindre. Og øvelsen, jamen, den kan du vælge at bruge 5 minutter på, eller 2 år på. Jeg anbefaler, at du bruger et kvarter, en halv time på hver øvelse. Så det vil sige, på et modul, hvor der er en video og nogle øvelser, der kommer du altså langt på 1-2 timer, og dem er der altså 6 af. Ja, og så er der jo selvfølgelig de her live sessioner, hvor jeg hver uge er til rådighed i 2 timer til sparring, og det er klart, at jeg vil anbefale dig, at du er med på dem. Så det er de der 2 timer hver uge, hvor du bare lige møder op og suger ind. De bliver optaget og kan genses og lagt op, så du kan se optagelserne. Du behøver ikke være med hver gang. Men
jeg anbefaler dog, at du er med til mindst halvdelen af live-sessioner. Jeg vil sige, hvis ikke du kan være med halvdelen, så får du ikke, så får du ikke nok ud af det. Det er der i den sparring, vi har på de sessioner, at magien ligesom opstår. Det er der, hvor jeg reelt kan hjælpe dig videre, der hvor du går i stå. Ikke? Så vær med til i hvert fald halvdelen af live-sessionerne. Ja, så det håber jeg, det var svar på det her med, hvor meget tid du skal bruge. Og så skal jeg lige se, der er et godt, fint spørgsmål her også. Rikke spørger, behøver man være sur og frustreret og stresset for at være med? Og fedt spørgsmål. Godt, du spørger. Nej, selvfølgelig gør du ikke det. Der er den skønneste energi på de her hold. Alt, hvad vi arbejder med, handler om at få det endnu bedre i sit arbejdsliv. Og måske har du allerede en god chef og en god løn. Hurra for det, tillykke, ikke? Så ser vi på, hvordan du kan arbejde mindre, eller blive endnu mere glad, eller endnu mere fri. Det er klart, at udgangspunktet er jo, at der er noget, der skal fikses, ellers så gad I ikke være med. Men det er ikke, det er også for dig, der ikke er stresset, eller ikke har været der, ikke er sur, ikke er frustreret, men bare er klar til simpelthen at tage handling på det. Så mega fedt, at du lige spurgte om det her også. Og ellers så kan jeg jo sige, at noget af det, som jeg også ved, mange har nogle overvejelser omkring, det er det der med, jamen hvordan foregår det i gruppen, og får jeg taletid nok, og hvad med de andre, og hvem er de, og passer ind, og i det hele taget bare overvejelser om det at være på et hold. Og jeg kan sige, at næsten uden undtagelse, jeg har haft nogle enkelte, som ikke har kunnet se sig i det, men ellers 99% af deltagerne her, de bliver overrasket over, hvor vildt fedt det er at være en del af gruppen. Hvor vildt fedt det er, at de andre har problemer, som man kan spejle sig i. Hvor vildt fedt det er at høre andre voksne mennesker have kvaler, som du kender fra dig selv, og som måske du ikke har talt med ret mange andre om. Og som en af de tidligere kursister skrev, ikke, nu har jeg en gruppe, der forstår mig og kan hjælpe mig, og det i sig selv er virkelig guld værd. Så det er klart, at du skal være indstillet på, at du skal give noget af dig selv ind i en gruppe, men hvis du på nogen måde kan se dig selv gøre det, så får du sindssygt meget tilbage fra det her fællesskab. Ja. Nå, og med de ord, så tror jeg vil stoppe mig selv her, og håbe, at jeg har besvaret de fleste af de spørgsmål, du måtte have omkring det her. Men og ellers så gå endelig ind på simonehyldal.dk/gtg og se alle historierne om tidligere deltagere, se alle planerne over modulerne, alle datoer, gå ind og se, hvordan du kan få hjælp til at spørge din chef om at få det finansieret. Og hvis det stadig ikke, eller hvis det stadig efterlader spørgsmål, så skriv til mig direkte på sh@simonehyldal.dk. Og ellers, så skal du bare vide, at jeg hæpper på dig. Jeg kender dig ikke endnu, måske kommer jeg til det, men jeg hæpper på dig, og jeg tror på, at der er et endnu bedre liv til os alle sammen derude. Så jeg håber også, at du vil gå efter det med eller uden min hjælp. Og det var det. Mange tak for, at du har hørt med. Jeg ønsker dig et skønt arbejdsliv.